Hun er bare alt for noget. Hun smiler tit med munden. Hun er dejlig, men nogle gange så synes jeg altså, hun bruger lidt for meget makeup. Hun er også omsorgsfuld, og så hjælper hun mig. Hun må spise meget spidskål. Men hun er også på juicekur lige nu, så hun må ikke spise mine pasteller eller noget som helst. Jeg elsker min mor. Vi kan lave alt muligt. Det bedste for mig, det er at gå i svøbehanden og i krafen, så kan jeg nemlig bade, og så kan jeg få slik bagefter. Hun er god til at være bare mor. Ja. Verdens sødeste mor. Jeg har en bedstemor. Han mener, han har en bedstemor. Og jeg mener også, at jeg har en allerbedste mor. Det har jeg også.